en 1-0 sejr og dit første mål for Lyngby. Hvordan var det? Ja, det var utroligt dejligt. Det er jo helt perfekt. Så ja, det var en god oplevelse i dag. Det lignede også lidt en forløsning, da du havde scoret. Ja, det er det jo altid som angriber. Nu er jo spillet jo sidst fra start og er blevet indskiftet i branden, og ja, det er altid dejligt at føle med bidrag som angriber, så bidrager du først rigtigt, når du scorer. Så ja, det var en forløsning for mig at få scoret. Og hvad blev det ellers for en kamp set med dine øjne? Jeg synes, det blev en kamp, hvor vi stod godt defensivt, og vores pres fungerede i det meste af kampen. De sidste 20 minutter bliver lidt... det er ikke helt... Vi mister lidt momentum. Jeg synes, det var en godkendt kamp. Vi spiller ikke vores bedste kamp, absolut. Det er også et godt hold, vi møder, som har tur i den. Det vidste vi godt. Så det er fint. Vi tager en 1-0-sejr og 3 point med. Så ja, det er fint.